Det er sgu da for dumt, mand. Ja, det skulle det. Jo. Men du skulle bare køre. Det er amatørgangster, så det vil noget, ikke? Hvad er det, jeg fortæller jer hele tiden? Det ved jeg. Gå rundt sammen med nogle kriminelle med skotjakker på, ikke også? Ja. Og kom i fængsel. Det er ikke så enkelt er det. Det er ikke en skotjakke. Så enkelt er det. Det er ikke en skotjakke. Nej, men den er sort. Så enkelt er det. Bare gå rundt sammen med nogen, der laver lort, og kom i fængsel. Sådan er det. Okay? Det er jo gamle. Ja, Olav. Mit navn er Olav Rabøl Nielsen. Jeg er 47 år og skoleinspektør på Humlehavsskolen i Vollsmose. Jeg hedder Amar Salah al-Jahim, og er født i flygtningelejr i Libanon. Og nu er jeg 17 år. Så skal man her til Danmark, der var 5 år. Jeg hedder Mohammed Dioma, og jeg går i Humlehavns 10. klasse. Jeg er 17 år, og bruger min fritid på at spille fodbold. Og være sammen med mine venner. Oprindeligt er jeg palæstinenser, men jeg kommer fra Libanon. Mig og ham er meget forskellige, men selvom vi er så meget forskellige, så holder jeg virkelig meget af ham. Altså selvfølgelig render han rundt og laver noget skidt jo. Det gør alle sammen. Men det har ikke så meget betydning for venskab. Så når Amar holder af en person, så gør han det også jo. Så holder han virkelig af ham. Han er en form for en leder. Han er en god taler, og han er stærk. Det karakteriserer jo en... Wow, den er fed, mand. Hvorfor man koster den? 20. 80 kroner, man. Hør, hvor meget står der der? Har du 2.000? Hvorhen? Står der ikke 2, 9, 5 eller sådan noget? Der går rundt, der kommer en dansker, du skal kigge sammen på mig, eller foran på dig, og med, så kommer der 50.000 millioner araber. Hvad sagde han? Jamen, han kigger mærkeligt på mig, kom til Tjeskeren. Er det ikke vores egen skyld? Nej, det er ikke altså. Er der nogen, der gør det okay? Men hver gang vi går ind i byen... Prøv på mig nu! Esma. Hver gang vi går ind i byen, en gruppe og vi hygger os. Har du prøvet det? Jeg har prøvet. Og så kommer politiet og sådan noget. Vi vil gerne lige have vores navn og sådan noget. Hvorfor? Vi går bare sammen. Hvad er jeres navn og sådan noget? Ja, politiet er på røven. Jeg var overset fodbold, omlaver mod Appelgaard. Så mødte jeg hende der, en pige, hvor hun begyndte at bande med min mor. Og så sagde jeg til hende, hun skulle sige undskyld. Det gad hun ikke. Der er ikke nogen, der skal komme og bande med min mor, eller min brødre, eller mine forældre. Altså Amar han ringer ned i går, fordi han ved godt, der er noget galt efter det, der er sket i skolen i går. Fordi, altså han vidste det heller ikke, fordi han vidste jo ikke sådan rigtigt, at den var brækket. Han troede faktisk ikke på, at den var brækket, da de sagde. Det er også et dumt uheld, ikke også? Hvis der ikke havde været brud, eller vi var bange for, at der havde været brud, så havde jeg heller ikke meldt det vel. Så har han nøjes med en skideball, ikke også? Men jeg kan ikke sende en pige på skadestuen, og så bare lade som ingenting. Og det der med at brænde med cigaretter, det er jo perverst. Altså det gør man sgu da ikke. Man brænder sgu da ikke en 13-årig pige på hænderne med en cigaret, vel? Islam betyder meget for mig. Det er min religion jo. Det er min grundlov. Det er det, jeg skal gå efter på en måde. Men det er ikke sådan, at jeg skal tage helt fat i det, ikke? Og bare leve efter det. Altså, det kan man ikke. Det kan man ikke i dag. Men jeg prøver på at gøre mit bedste. Fordi det er også med til at gøre mig til et godt menneske. Jamen altså det jeg har afgjort, det er, at der skal sanktioneres over for Amar. Nu er det nødvendigt for mig at markere, hvem der bestemmer. Og det er altså ikke sådan, at han kan styre Humlehavsskolen. Og han kan ikke presse mig til at gå ind og få 70 lærere til at mene anderledes, end de gør, og føle anderledes, end de gør. Og så enkelt er det jo. Hvad? Nej. Ikke godt?
skal bare lige huske det værste. Nej, vi skal lige huske en ting, ikke også? Det er ikke mig, der har taget en bil og kørt der lige bag ved Kælkebakken og proppet benzin, eller hvad hedder det, papir i... Jeg kan love dig for, det er overhovedet ikke nogen af os. Stop nu alt det der med, at I tror, I kan rende rundt og lave lort, uden at der er nogen, der får noget at vide. I skal holde op med alle jeres pis, det bliver opdaget hele lortet. Det er også det, at pis, det er fuld. Det bliver opdaget hele lortet. Du skal ikke begynde at forklare med dom og hvad du har og dit og datten. Det skal du overhovedet. Hvad så spørger mig, har du ren straffetest? Ja, men det spørger han ikke om. Hvis? Jamen hvis han spørger om det, så siger du, det har du ikke. Så du skal bare være ærlig og tage det stille og roligt, og der er ikke noget at være nervøs for. Så bestemt tøj, jeg skal have på det. Ja, altså det kan vi lige snakke om, når du kommer. Så noget der var så som det, du var på, det er sådan noget der. Det... I starten skal vi da tage, hvad du aftalt med dem her, hver dag, eller har I lavet en aftale med det? Ja, det er bedst hver dag. Det vil helst hver dag? Ja. Ja. Og så lørdagen hele dagen. Ja, men det starter vi op på. For så kan vi altid se, hvordan der var læst jo. Ja. Så ses vi på mandag. Det var i hvert fald, dog. Yes. Hej. Hej. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør forkert, når jeg går ud og søger job. Om det er den måde, jeg kommer ind, eller... Jeg ved ikke, jeg kommer høfligt ind og spørger pænt og sådan noget. Og jeg har ikke fået det job endnu. Det er meget, meget svært at ansætte en araber herude, synes jeg. Fordi jeg har været ude for, at når jeg går ud og spørger om job, så spørger det om mit nationalitet. Hvor jeg kommer fra. Det har jeg det så ikke godt med, jo. Jeg bliver nødt til at svare på det, og så... For jeg ved, at vi skal nok ringe. Det siger jeg hele tiden. Jeg venter. Og i mellemtiden så går jeg rundt, så søger jeg stadigvæk. Altså, jeg har jo set nogle drenge, som jo er ligesom Joma, ikke også? Som kører straight igennem med gymnasiet og så videre, ikke også? Lige pludselig stoppe op her i tilværelsen og have nogle helt enormt store problemer. Rent psykisk. De her drenge, de er låst i et ønske om at være velintegreret i det danske samfund, og samtidig en enorm pligtfølelse og troskab over for det og de idealer, som repræsenterer det, de kommer fra. Jeg havde sagt til Ammer, da han er været nede ved os i 14 dage, 3 uger, det er også ikke kun dig, der skal have noget ud af det her. Jeg skal også have noget ud af det. Og jeg har jo læst så meget om, hvad der foregår i Vollsmose og hvad der sker derude. Så jeg vil gerne nu hilse på dine kammerater. Og så vil jeg også gerne hilse på din familie. Hej. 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 Goddag. Jørgen. Jeg synes, han kendte næsten alt, der gik forbi. Og de unge mennesker, de kom over, de gav hånd, og så sagde han, det er min chef. Og så fik jeg jo også hånd, de giver hånd, araber giver hånd. Jeg har aldrig givet hånd til så mange unge mennesker, som jeg gjorde derude. Hej, Barne. Vi snakkes ved. Det gør vi dog. Hej. Vi er ikke uenige om noget om mig, jo. Det er vi ikke. Men vores forskelligheder pusser jeg samtidig lige op, jo. Jeg er jo gammel soldat, så jeg pusser jo sko helst 2 gange om dagen, jo. Men hvad det 14 dage, der gik, så blev skoene blanke. Så, eller pussede det måske. Så var der en forandring her. Ja. Efter han har fået det arbejde, der er blevet utrolig gange bedre i hvert fald. Også til pastingene. Men det siger min kone også. Hun siger, at han er en god dreng. Det er han i hvert fald. Ja. Jamen, det mener hun sgu, det er også Det rigtigt. er En chokolade. Trækker du bare? Nummer 8. Det handler om Sydafrika. Her er din læsetekst, og du må skrive på den der, du må skrive på det der. Du skal op i en tekst, der hedder Troublemaker. Det er den der, og du har 20 minutter. Og der ligger en ur der. Det er ikke sådan. Ja, skal jeg sige, Mohammed, du får 10.
Sådan er det. Det var fint, at du kunne fortælle om Nelson Mandela og også om Martin Luther King, fordi så kunne du med det samme vise os, at du kunne relatere til noget af det, I har beskæftiget jer med i årets løb. Så det var en fin præstation. Tak skal du have.